Çıda bıraktı. Hem bavardı ki Röştevi raftan, Röştevi zmane kurdanı, Röştevi habuna kurdanı, mecyi kurdanı, kuyna kurdanı, dile kurdanı ekulleti de hem bejin Deja, disa az dubara jwa tikar kim jwa rejat kim ku biryar çilbe birabe dersiz çilbe birabe ama reaksiyonu fay demokratik nişan bedin jiber ku emroven açtı fazıl emroven pengene alligevel bliver beslaglagt og at indtil landsretten har truffet sin afgørelse at pengene indtil da stadigvæk er blokeret. Og nu er det ikke fordi det beløb, der er beslaglagt, er ret stort. Jeg sagde inde i retten, hvad drejer det her sig om? Anklageren svarede, det drejer sig om, at vi vil have sikkerhed for, at de penge er til stede, som det vil koste, hvis Ros TV skal betale en bøde, og hvis Ros TV skal betale deres advokat, når sagen er færdig. Og så sagde jeg, så kom med et beløb, anklager. Og hvis du ikke kan tænke det, så kan jeg godt gætte på, at det måske vil blive en bøde på 1 million. Og måske vil en forsvarer som mig, der skal arbejde i et par år på det her, skulle have 1 million. Og så er det 2 millioner. Og hvis det er det, I vil have beslaglagt, så sig det. Fordi så kan de penge måske blive stillet til sikkerhed, så det ikke ender med, at Ros TV's videre drift bliver stoppet nu og her. Og det ville anklager altså ikke tage stilling til, og dommeren behøvede heller ikke tage stilling til, for han sagde, de skal slet ikke have lov til at beslaglægge nogen penge. Ytringsfriheden er for vigtig til det. Länge livet den danske rättfärdighet kurderna Meşka vela emheren merdena Eğer hunmayen vanekeş embesin Besakuleti serfiraz her bijin Her nepeş Devru dem yameyem Vela çavleril bende var emeye Her nepeş Devru dem yameyem ولا çavleril bende var emeyem Gümrün bu gihan emdi khazın xebab Mecan civan daire kameram Gecik nu gihan